Hej og velkommen til Unisports-profilen, som jo er det her månedlige indslag, hvor vi inviterer en professionel fodboldspiller i studiet, og så snakker vi med ham om gear, karriere og smider ham foran vores fartmåler, så vi kan se, hvor hårdt han egentlig kan sparke til en fodbold. Månedens gæst, han bruger sådan nogle her til daglig, og det er ingen ringere end målmanden Thomas Villadsen. Så byd rigtig hjertelig velkommen til ham. Velkommen til, Thomas. Fedt, du gider kigge forbi. Vi skal snakke lidt gear i dag om, hvem du egentlig er som fodboldspiller. Men skal vi ikke starte med at nørde den lidt og snakke om dit gear? Jo, det skal din støvler først og fremmest. Hvad er det, du spiller i? Altså, hvis jeg tager støvlen først, så spiller jeg i Weber 8. Ja. Og jeg har bare spillet i Nike med Kyrie Weber, lige siden den kom ud første gang. Og så lige siden så er den jo blevet sådan udviklet gang for gang. Nogle vil jo måske mene, at den ene støvle er bedre end den anden. Jeg vil så vurdere, at denne VP8 er den bedste, de har lavet til dags dato. Ja. I og med den komfort, den har, og det utroligt bløde skind eller på overfladen af støvlen, som er også helt vejen rundt. Mm. Det er utroligt lækker, så det knopsystem, de har lavet, Det er jo helt unikt, og specielt for en keeper, som gerne vil stå fast og både kan bruge den til træning og kamp, og ikke hele tiden skulle skifte støvle, så det er helt perfekt. Ja. Hvad er det, der gjorde, at du valgte netop en Mercurial? Det er måske en smule atypisk for en målmand, man ser spille i mere stabile støvler oftest. Men hvorfor lige en Mercurial? Ja, det er også måske noget, det er noget med at gøre, at jeg godt lige have, at støvlen sidder helt stramt til foden. Ja. Og jeg føler, at jeg har en god boldføling, og den sidder samtidig den følelse af, at støvlen sig helt tæt til selve foden. Der får man en helt unik følelse af bolden, både på første berøring og når man sparker til den. Og så samtidig med, måske også lidt mentalt i det, at støvlen er så let, så føler man også sig selv lidt lettere. Ja, præcis. De første par skridt, der er lige præcis lidt hurtigere, ikke? Ja. I forhold til, at man spiller en lidt tungere støvle. Mm. Der føler jeg også, der er en lille fordel der. Ja. Det så du har ikke nogen problemer med stabilitet? Overhovedet ikke. Den sidder, som den skal. Ja. Og det er jo også, nu er du målmand, og det er jo lidt specielt, fordi handsker er jo om muligt endnu mere vigtigt for dig. Og du spiller jo i den her. Hvad er det for en? Det gør jeg. Det er Sense Total Contact Aqua. Ja. Og det er den nye kollektion for Sense, som de lige har lanceret her. For ikke så lang tid siden. Og det er helt klart min favorit. Der har også været nogle andre modeller i den serie, som er kommet ud. Men jeg synes, ud fra, hvad skal man sige, det generelle vejr, som måske er typisk i Skandinavien også, at det var jeg spillede. Også til det, så også i Rumænien, hvor jeg spillede, der er der også en del vådt vejr. Og der er denne handske, den er både god i tørt vejr og i vådt vejr. Ja, den er nemlig exceptionel i vådt vejr. Ja, helt exceptionel. Så jeg var utrolig glad for den. Indtil videre. Ja. Og jeg har altid spillet i Aqua, og rappen spillede jeg også i med, som også var Aqua. Og der har jeg følt, at det har været det optimale for mig. Det har givet dig, hvad du skulle have? Ja, lige præcis. Hvad er det, du lægger vægt på i en målmandshandske? Er det tæt greb? Eller det er tæt greb. Altså, nu kan jeg godt lide, der er rollfinger, det spiller jeg altid med. Og det er også ligesom med støvlen faktisk, at det ser helt tæt til. Ikke? Der føler jeg, har en god følge med bolden, når man skal gribe dem. Ikke? Og de er, jeg tror, det er 3-4 mm. Tykke af latexen, ikke? Og selve grippet synes jeg er helt fantastisk på den her handske. Så det er helt klart min favorit handske hos Sels. Så det vi kan konkludere om dig i dit udstyr, det er, at det skal sidde tæt. Der er ikke noget, der skal slive dig ned, og du skal kunne mærke lidt af det hele, du laver. Lige præcis, ja. Thomas, når nu det gælder, du skal ud og snøre støvlerne, tage handskerne på og spille en kamp. Hvordan forbereder du dig til sådan en fodboldkamp her? Jamen for mig så starter det egentlig flere dage før faktisk, og det er jo sådan noget med kosten og med at restituere ordentligt de dage før op til kamp, så man får den korrekte søvn, man skal have.
Så det er et vigtigt parameter i min forberedelse op til kampen. Ja. Og så er der også det, at jeg ikke prøver så lidt som muligt at socialisere med mine venner og min familie lige i den dag op til, ikke, hvor ja. Der skal være fuld fokus på, på fodbolden. Ikke? For hvis der kommer for mange ting ind over, så kan det godt måske godt fjerne fokus for den kommende kamp af. Thomas, hvis vi nu skal gå helt tilbage til, inden du blev professionel fodboldspiller, hvordan var det så, hvad var det, der gjorde, at du besluttede for, at du skulle spille fodbold? Var det fodbold, der valgte dig, eller hvad det ja, det, jeg har altid været glad for fodbold og spillet helt for barnsben af, ikke? Men jeg startede faktisk ud med at være markspiller til den første træning i Vandløs, der startede dernede som 8-årig. Ja. Men der gik ikke mere end 2 træninger, og så skulle der så findes en keeper til det hold, jeg spillede på dengang. Ja. Ikke? Og der rakte så altså hånden i vejret og sagde, den tager jeg. Den vil jeg gerne prøve af. Ja. Og så lige sådan der faktisk, der er det hængt væk. Og der har ikke været nogen sådan afvielser af nogen art på noget tidspunkt, hvor jeg tænkte, at nu det har jeg ikke lyst til mere derude. Heller ikke helt af nogen alder der. Hvor at mange måske, at de andre drenge, de mente, det var sjovere at løbe rundt og ville have bolden hele tiden. Ja. Ikke? Og det var mere spændende ikke? At være med i spillet. Ikke? Men der holdt jeg fast derfra, for da jeg var de 8 år. Og så indtil nu faktisk. Ja. Så det var, altså, men det har jeg været igennem, ja, ligesom jeg var helt lille, at jeg spillede fodbold. Ja. Så, men det var først der, at jeg fandt ud af, at jeg skulle være keeper. Da du så voksede op og ligesom skulle ind og finde ud af, at du skulle være fodboldspiller, havde du så et idol, som du sådan så op til? Ja, det havde jeg. Det var selvfølgelig et, hvad skal man sige, ikke en selvfølge, men det var, Peter Schmeichel var egentlig store, ikke? Faktisk den dag i dag, det skal jeg måske have taget med som i ritualet før, det glemte jeg faktisk at sige, der kan jeg godt for det meste faktisk på min iPhone gå ind på YouTube og så se hans videoer inde på derinde, ikke? Som til at komme i gang med, ikke? Lige for at blive psyket op, ikke? Men ellers så her de senere år, efter han stoppede, altså, så er han jo ikke aktiv mere, ikke? Så er det Buffon, jeg går over til. Ja. Også en dygtig keeper. Altså, rigtig dygtig keeper, meget komplet, synes jeg. Ikke? Ja. Kan lidt af det hele. Og en fed udstråling. Ikke? Og han står der bare, selvom han er en gammel mand, så står han der. Hvad tænker du i øvrigt om? Nu skal han jo spille EM-finale her, og meget, meget, meget snart. Tror du, Italien kan gøre det? Kan Buffon gøre det? Jeg tror, de har en god chance, når jeg så dem spille semifinalen. Ja. Der er sikker på, at de har en fornuftig chance. Og hvis bare de bare lader tillade sig det igen, ikke, så tror jeg godt, at de kan gå ind og vinde. Så kan de godt over Spanien på selve dagen. Ja. Og så skal selvfølgelig skal Buffon have en god dag, ligesom han havde mod Tyskland. Ja. Ikke, hvor han havde 3-4 fantastiske redninger i løbet af kampen. Ja, han skulle lige i gang. Ikke, så hvis han kommer i gang i den kamp også, ikke? Så er det gode muligheder. Ikke? Spanien er selvfølgelig en stærk modstander. Altid, ja. Og vi må se, hvad der sker. Hvis vi nu vender blikket lidt tilbage mod dig, så er du blevet kendt for din utrolig præcise og kontrafarlige udspark. Hvordan startede det, at du ligesom fik inspirationen til at gå i gang med at lære dig dem her? Det er godt til det. Ja, det startede faktisk, da jeg var 17, og det er jo så 10 år siden, ja. Hvor jeg så en keeper fra Getafe, ja. som startede med at lave med en argentinsk målmand. Og så vidt jeg husker, så hedder han Asun Sao, mener det noget den dur, ja. Men han lavede dem gang på gang. Han sad dem ude på sidelinjerne, og også de helt lange, som også var de sådan rimelig lave og ikke alt for høje, og så de nåede hurtigere frem. Og det så jeg hurtigt, som kunne være et godt våben i forhold til, når du kommer ud på frispark eller indlæg og tager dem ned, og så du har 2 angriber, som så er stukket afsted, som du kan sende afsted. Så skal de jo bare lægge dem om fødder på dem, eller i løb, så de kan tage med ned på målet, hvis der er mulighed for det. Så det så jeg som en god mulighed og et godt våben, og noget ekstraordinært i målmandsspillet, som man kunne lægge ind, som jeg ikke havde set før på det tidspunkt. Og så praktiserede jeg selv tiden efter, gik jeg i gang, og så har jeg fortsat med det indtil nu. Og nu sparker du utrolig præcist, men vi skal også ud og se, hvor hårdt du egentlig kan sparke. Nu har du siddet og kunne skæve til den her hele afsnittet. Hvor tror du sådan cirka, du kommer til at ligge? Ja, jeg skal i hvert fald over de 100 km i timen, så det må være, i hvert fald være over... Over mig, over Eriksen. Ja, over Bjelland også. Det må du gerne slå, ikke?
og Carras også. Jeg har Bjellemæk gerne slå, ja. En af mine gamle holdkammerater også, ja. som jeg spiller sammen med. Så det kunne være sjovt. Ja, og Bayern også. Faktisk Bayern vil slå endnu mere. Bayern er altid sjov at slå. Ja, det er sjovt nok også ham, alle de går efter. Ja. Ja, ham vil jeg gerne have fat i. Så, ja. Hvis jeg kommer op der på 910, der, så er jeg en lykkelig mand. Jeg tvivler på, at jeg kan op på Thyssen, han sparker som hest. Det gør han. Det lykkes nok ikke. Nej, så bliver han også ked af det. Ja, det tror jeg. Men skal vi ned og se på det samme? Det synes jeg, vi skal gøre. Altså. Lige en hurtig kommentar på det. 109, du har lige slået Bayern. 109, jeg har slået Bayern, men det kan ikke være bedre. 119, yes! Står du det? Jeg fik godt nok varme der. Ja. Nå Thomas, så er vi tilbage. Du fik gået til noget, og vi så jo, at du slog Bayern på et af dine første sparks. Jeg har allerede rykket lidt ned, men vi skal jo faktisk rykke endnu mere, fordi du slog Spillemand, og så slog du også Jens Stryger Larsen, og fik faktisk en fart, der kom helt op på 119 km i timen. Det sparker dig ind på en anden plads på vores liste. Tillykke med det. Det er rigtig flot. Ja. Og målmand i dag. Ja, målmand, ja. Hvad tænker du om det? Ja, det var ikke målet, jeg havde troet. Eller min mål var selvfølgelig at komme op omkring Bayern, men at slå ham, ikke? Ja. Det var målet, og det var helt fantastisk, hvis det sker. Det gjorde det så også. Ja. Men ja, det kom helt op på 119, det havde jeg ikke regnet med. I og med, at jeg tænkte på 1000 og på 128, og det synes jeg er lige voldsomt nok. så 119, det er jeg yderst tilfreds med, og så kommer jeg også lige over en Brøndby-dreng og en Horsens-dreng. Ja. Så det er en glad, måske hjemvendt dansker, som sidder her med de 119 km i timen. Så det er helt fantastisk. Ja, men Bayern var den vigtigste at komme over. Ikke? Så kan han få en besked på Facebook. Der får han en besked på Facebook senere, at han er blevet overtruffet der. Helt sikkert. Thomas, det var umiddelbart alt, hvad jeg havde tiden. Den er løbet, men det har været super hyggeligt at have dig forbi i dag. Rigtig fedt at høre lidt om din støvlevalg, dit spøjse støvlevalg, dine handsker. Og så vil jeg sådan set bare ønske dig rigtig meget held og lykke fremover. Jo, tusind tak. Og hvad vi håber, vi kommer til at se dig fremover. Det kommer I sikkert til. Tak fordi du kom. Selv tak. Og de er derude. Det var alt, hvad Thomas Villersen og jeg havde til jer for i dag. Jeg håber, I har nydt at se med. Og så er der bare at sige tak for nu, og have det godt. Så vi ses næste gang her i Unisports Web TV. Hej så længe.